Jeg har ikke taget det. Jeg har lige skiftet profilbilledet. Det er ikke det billede, jeg har lagt ind. Jamen det er det, vi ser, Anders, og vi elsker det. Hvad fanden? Det er ikke det billede, jeg har lagt ind. Det er det ikke. Hvordan kommer jeg ud af det? Jeg kan ikke komme ud af det her. Her. Nu får jeg se, om der også står, jeg har det inde med mig. Det er sgu da et gammelt billede. Yes, twice. Yeah. Don't attack the odds until we have completion. De ryger bare lige pludselig, siger der bare, der ligger de nede. Boss is incoming. Jeg har også ikke nogen gange, vi er også nødt til at begynde at heale. Yes, come down. Get a position. Har jeg egentlig fortalt, jeg har en level 82 styrke? Nej. Det har jeg. Det der Scroll of Resurrection, der. Det fik jeg knap den til Grøb. Det var da meget rart, når jeg starter igen. Hold kæft, de ryger hurtigt ned, mand. Ja. Jeg har haft en skundstyrke, har jeg talt til noget. Ja, den er 4 nogle gange. Der er ikke engang, du skrev, der var der lidt mere. Det var sådan, jeg ser jeres får beskeden, og så ser jeg, at du går ind og skriver beskeden. Jeg forstår ikke rigtig, hvad fanden der foregår. Det gør man bare ikke, når man ser det stream, når man ikke kender spillet. Ja. Jeg sidder bare og kigger på det spam-healer. Jeg har set... Er det bagved dig? Altså, der er 2 bosser, Ja. og så er der 3 forskellige slags ads, der gør forskellige ting. Hvor det virker indviklet, mand. Ja. Og de der ads, de bliver ved med at spawne, selvom når lige i starten er bosserne ikke op. De kommer først 1,5 minut ind i fighten eller sådan noget. Og de der ads, de bliver ved med at spawne hele tiden. Og hvor meget skader de der bosser og sådan noget? De der bosser, det er dem, der laver det der kæmpe noget, du ser på jorden. Og der bare lige pludselig hele jorden bare smadrer op. Ja. Hvis de ikke gør det, så tager de mega meget damage. Plus de får en debuff, så de får mindre armor, vist, som bare stacker. Og jeg kan godt se, hvad de laver nu. Ja. Want me to him? Er det nu? Ja, it's incoming. Jeg kan ikke... Stunning out. Guys. Nå, der, nu kan jeg se det. Jeg kunne ikke finde, hvor fanden en dækkelig One boss boss var and henne. ads, please. So don't stand at the corner, please let him walk. You have to move less yourself as well. Jeg skal lige sige, at kvaliteten den er fin nok. Jeg kan sidde og læse alt, der er på skærmen her. Jeg kan sidde og læse, selv hvad der står oppe i din dækkelig bossbog med småt, det kan jeg læse. Og det plejer jeg at kunne på normale streams, så ikke rundt. Siger du godt lade være en retard? Charme. Jeg er jo fucking blind, mand. Og det er et helvede at leve op til det, der er sådan ting.
Ja, det tager lidt lang tid. Det gør man hele tiden. Nej, men jeg ved ikke, om du gør det nu, fordi på vores server, der er rigtig mange alliance. Hvis de er i dårlige humør og ikke har noget at lave, så går de ud i ganger. Fordi de ikke har noget liv. Det er der mange alliance, der kan lide. Ja, vi laver bare revenge. Kæft, vi havde det sjovt den ene dag, Anders. De har indført noget, der hedder Black Market Auction House. Det vil sige, det er sådan et auktionshus, som er ude midt i ødemark. Nå ja, det har jeg set. Og det er både Horde og Alliance, der kan gå hen til det. Og så er der sådan nogle ting, du kan købe for sådan noget. Afhængig af, hvor meget folk byder, så er det jo pissedyrt, det var. Ja. Så var vi bare samlet 5 mand for at skille. Så stod vi bare og rapede alle. Så stod bare og rapede alle de Alliance, der går. Og de bliver sikkert pissedyrt. Ja. Jeg tror, der gik en halv time, så samlede de sig bare sammen i en kæmpe rape-test også. Så kom de bare tæskeholdet stop. Så gad de fandme ikke mere. Jeg kan godt forestille mig. Hvor kæft, det var sjovt, så længe det var. Ja, men så når du først går i gatte, så... Hey, er det ikke det der gas nu med... Det var ikke så godt. Rutter den? Our master is ready for Ja, så bliver der mørkt derinde igen. Det var fordi jeg troede, når der var mørkt, så var der gas. Okay. Hvad laver de nu? Nu er jeg for at spotte ned. Hvad er det der Emperor's Rage? Hvad er det der Emperor's Rage for noget? Imperial spil det også. Okay, der er ikke sådan mega til.
Fucking nice. Good job, guys. And I got loot! Yes! Er I hurtige i forhold til mange andre? Loot heavies! Er I hurtige i verden? They'll pop us up with the loot.